Mathilde og Thomas er på vej ud for at købe ind til havregrynskugler. Er vi lige nu? Er vi boen? Nej, det er lige nu. Nå, fælles. Nå, fælles. Nå, jeg er fælles. Så vil jeg køre forkert. Tak for i aften. Skal jeg have? Ja. Nogle havre og gryn og kugle. Det er rigtigt. Jeg har lavet havregrynskugle, siden jeg var dreng. Altså, det er jo så sovsimpelt, ikke? Altså, for fanden. Men hun vil jo gerne, og det skal hun også lov til. Det er fandme. Jeg tror, det går til morgen. Jamen det var det, vi spurgte. Vi kan ikke der prøve at se noget honning og marmelade og knækbrød. Ja, så er vi nok gået forkert. Gå videre. Men det er kun én person, der kan vælge. Skal vi kun lave én person? Okay. Eller fem? Ja. Hvad fanden sker der? Jeg har min chips. Jeg har bare to pakker. Hvorfor gav du ikke mig dem i går? Fordi jeg troede, du ville have min chips. Kan du huske, hvad jeg sagde? Det vil jeg gemme til mig selv, for jeg fanden. Sagde... Jeg sagde, kan jeg få nogle almindelige chips, og så kaster du nogle riskiks og sådan noget. Det er jo sundt. Sundt. Hvad siger du, en fjolle? Altså, der er også andre mennesker i en butik, og det er jo... Så skal du nu lære lidt og lige gebære til det. Laver du sjov blad i butikken? Ej, det er rigtig godt. Det er sødt. Det er ikke noget. Det er god varm. Det er også 49 kroner. Hej. Kan vi tage eksamen? Det klarer du fint, det er nemt. Ja. Hej. Hvad med lige at tage... Kan du ikke prøve at lige tage det sammen, Tøs? Så er der gang i 3 minutter, på den side, så er der musik... Så for satan! Kenneth K. klar til dig. Jeg klarer meget flormiddel. Prøv at se, hvad flormiddel er. Hvor kæft, man! Hvor fanden er der brudt det? Du sagde, at den var så gammel. Den er helt ny, den der. En. To. Jeg er god til at lave havregrynskugler. Skal vi sådan splitte det, sådan, så jeg ruller, og du... Ja, for du kan ikke finde noget rum. Det kan jeg. En 4 havregryns kugler. Ja, det skal ned i maven alligevel. Ja, det her. Men lad nu være med at stå og svide over det hele. Og jeg er faktisk en af de bedste til at rulle dem. Nej, jeg vil også gerne til at rulle. Men du kan ikke finde ud af det. Ja, det bliver bedre og bedre til. Fordi folk tror, at når man ruller en kugle, så skal man... Man kan bare tage den her. Så tror man altid, at man skal rulle venstre om. Det skal man ikke. Man skal rulle højere op. De er blevet rigtig gode. Det havde været lidt noget andet, hvis det var, jeg ikke havde været der. Så det var godt. Det var heldigt. Ikke?